sådan en lille decibelmåler hængende her i lokalet, som lige går ind og mærker efter, hvor højt skriger I egentlig. Og hvor højt skriger I ikke? Lige præcis. Og det der sker, det er, når vi skriger på en, så får vi lige simpelthen the fan hype. Og det betyder simpelthen, at vi finder ud af, hvem har I skreget mest på. Så et lille øjeblik, så peger vi jer ud igen, når I træder frem på scenen. Så skriger I alt, hvad I kan, hvis I synes, det er den, der skal vinde. Og så fortsætter vi derhen af. Så har I færdigt det? Ja! Top der, musikmaestro. Og værsgo! Ja, tak! Næste skud på stammen. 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 Der er ikke to, der ryger i første omgang, Der er to, der ryger i første omgang. Skal vi ikke give en stor, dejlig, varm grisehånd til damer og herrer? Fedt! Tak for hjælp, min skat! Og damer og herrer, så er det skønt i den store, flotte her. Og tusind tak. Og du får lige en lille krammer af Helge her. Der er heldig. Og det skal der. Sådan. Det vil sige, nu har vi 3 nominerede tilbage. Mine damer og herrer, vi laver lige en lille rotation igen. Er du stadig med hernede? Toplotter. Så er vi alle sammen med. Det er fedt. Vi kører på. Så det der sker nu, det er, at vi simpelthen lige kan lave frem en gang mere. Og så skriger I af lungernes fulde kraft, hvis det er jeres vinder. 3, 2, 1, første! Den er fuldstændig hjemlig, skal jeg bære. Yes. For en meget, meget flot tredjeplads, der vil vi meget gerne have lov til, at I giver en stor, dejlig varmhånd. Han har delt nemlig gjort noget af det. Jeg har taget klaphatten på i dag. Men derfor her skal vi give en stor, dejlig varmhånd, og du får et lille postkort, du kan sende hjem der. Du kan også bruge den som dæksælge. Og ved I hvad, på en vidunderlig anden plads, så giver vi en stor, dejlig varmhånd med, hvem han er god mod alt, og også mod dyr. Han er ornitolog. Skal vi give en stor, dejlig varmhånd til ornitologen? Han står her, mine damer og herrer. Du har simpelthen vundet et gavekort, hvor du kan gå ned og æde dig tyk og fed nede på søsterrestauranten, der hedder Puk, inde på Vandkunsten, men det alt sammen ligger inde i kuverten. En stor hånd til ornitologen! Helge. Nej. Må jeg ikke lige høre om noget? Giver du ingen timer i de der dansetrin? Så vil jeg fandme gerne lære dem. Så Helge, nu styrer du dig. Du får dit diplom her, bedste udklædning. Derudover får du et gavekort til Puk igen på 500 kroner, hvor du kan æde dig tyk og fed. Du mangler lidt adelig skat. Så får du en dækserviet med chartermotiv på. Sådan, det er altid god, hvis man har en krog, som man siger. Og derudover pakker jeg den lige op for dig her. Det er sådan en lille dejlig væb, det er ikke nu, det har jeg alle brug for. Værsgo. Sådan, en stor hånd til Okalim Anke! Yes, ved I hvad? Nu vil jeg lige gå ud og skrive mit telefonnummer ude på toilettet, og så når du vender tilbage, så vil vi komme ind, og så skal vi gælde nemme i gang med noget flamingo-tegn her. Og lille. Jeg vender tilbage til dig lidt senere, vi skal.